طبعا لا سن ويش نمش بقول ميش سبع Vandet var 5 grader varmt dernede, hvor vi døde. Det er koldt. Johns hænder, de er sådan, det er lige mig. Nej, det, den her, det er til den anden. Ja, så får hun da bare den anden først. Det er lige med Johnny, altså. Når han tager de der på, så er det kun tomme fingre. Helt vejen rundt. Alt sammen, det er tomme fingre. Så du så ingen torsk? Nej, ikke umiddelbart. Det var måske... Ole? Måske en lille torsk. Ole? Nej, jeg så ikke noget torsk. Ole, her kommer du. Så du nogle fisk? Ja. Jeg ved ikke, om det var en torsk eller en stor æde. Det var stor. Og det er store fisk. Og det var sådan her, og det var vel øjnene. Hvad mener du, det var? Var det sej eller torsk? Jeg ved ikke, om det var en torsk eller det var en æde. Jeg så bare noget mørkt, der bevægede sig, og det var stort.